Er I klar? Vi er klar. Hvad er det i dag? Det er natten til mandag, og det er den. Det er natten til tirsdag, den 14. januar. Jeg har lige kommet i et glas, og musen hun skal til at så drikke mit sæd. Det er en forholdsvis lille mængde. Skål. Skål. Så bliver dragt det hele, mus, sådan. Der er ikke mere. Der er ikke ret mange milliliter tilbage af det glas her. Så skal hun have cola. Mus, hvordan smagte det? Hvordan var kvaliteten overgangen? God. Var den god, mus? Var det både surt og sødt? Du bliver fjollet af at få lidt sæd, mus. Hvordan var mængden? Mængden var okay. Næste gang ikke også, så skal vi prøve, at du har været på cola, altså. Det kan være, at jeg bliver skæv, altså. Ja, det tror jeg. Jeg har engang knippet en mus, hvor jeg har været på Emma, hvor hun blev helt fjollet bagefter. Men hvad siger du til det, mus? Tilfredse med kvaliteten og mængden, hva'? Men en god mængde, hva'? Men hvor mængden, det er det, jeg er mest interesseret i, mus, og smagen. Den smager dig, tror jeg. Smagen af mig? Er det sådan, den smager ligesom alle andre? Jeg er bange for at stå en bøvs. Smager den ligesom alle andre, så der er mus? Giv det mere flydende. Det er sådan mere flydende og ikke så salt. Jeg tror ikke, måske ikke så salt nok. Jeg tror ikke, du får salt nok. Men bitter. Tillykke med det, mus. Så er drukket mit sæd. Jeg skal nok se, om jeg kan gøre ladningen større næste gang. Sig farvel til kameraet, mus. Bye.